Den vestafrikanske dværgflodhest er et skovdyr. Som skovdyr har dværgflodhesten ikke så let adgang til vand, som den store flodhest har. Men hvis en flodhest skind ikke får fugt jævnligt, revner det hurtigt. Derfor er det vældig praktisk, at dværgflodhesten altid selv medbringer sin egen body lotion. Hvis man kunne se det, så ville det begynde at skumme op på hele... Hvad er det for noget, siger du? Jamen, hvis man kigger på hele huden her, så er det simpelthen fyldt med små perler af olieagtige substanser, der kommer frem her. Jeg ved ikke, om du kan se det, men i hvert fald, den er helt fedt over hele kroppen her. I modsætning til den store flodhest, så kan den dværgflodhesten gå på land og være på land i lang tid. Og det gør, det er, at den holder huden fugtig og elastisk. Men det vil sige, at det er sådan en slags olie, der holder huden fugtig, så den ikke behøver at gå i vand? Ja, og nu kan du se her, hvordan det sådan skummer lidt op. Det holder den fugtig, plus at det er ligesom solcreme, det her. Så hvis du sådan skal have lidt solcreme i hovedet, så kan jeg godt lige give dig en lille sug af det her. Så kan man lige bruge det? Ja, det kan du. Ja, men virker det også for den for solen? Ja, og hvad hedder det? Det så også gør, det er, at det er bakteriedriften. Hvis man får efter sådan ting, så hjælper det med til at hele huden hurtigere. Og en sidste ting, man kan sige om, det er, at man siger, at flodhesten syder blod. Og det er jo, når den står i solen, og solen rammer den på en bestemt måde, så kan man ligesom forestille, at regnbuens farver kommer frem. Så derfor siger man, at den syder blod. Det gør den så ikke, jo. Og det er på grund af den der fugt, som den har som ja, beskyttende lag? Ja, den der olieagtige hinde, eller, som den har på kroppen. Ja. Men Flemming, alt det der skum omkring øret, det betyder også noget. Det er skumt. Når den så bevæger ørerne, kommer det jo frem. Og det samme, hvis den går, så må man også se under benene, sådan at der kommer det her skum frem her. Det skum, det er simpelthen den olie, som beskytter huden. Ja. Dyrepasser Flemming Poder har to af de små flodheste at servicere, Bertha og Microchip. Dværgflodheste lever alene, er kun sammen, når de skal parre sig. Derfor har Givskud Zoo investeret i to store anlæg. Bertha deler sit med en and, og Microchip har selskab af nogle marabustorke.